Ja, jeg er klar. Bare kom. Nu. Er du klar? Ja, skal jeg give gas? Det er lidt kritisk. Det laver da rigtigt. Det så da rigtig godt ud. Ja, men... Du skal ikke nok ikke flyve i år. Det kan du godt flyve. Det er lige meget nej. Ja. Du skal ikke trinne på det. Kan ikke? Og det er fuldstændig, at du trækker den med rundt der. Ja. Og drej. Og så er den er ikke så hurtig. For en er så meget, ikke? Slet ikke. Det er ikke så dumt, at jeg har fundet på der. Nå, jeg lander. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Det var godt forståelse. Engine off. Du må godt lande med fuld stabilisering. Det har jeg også. Det er stabilisering, det kan ikke grine af. Er du klar? Ja. Så du kaster? Ja, så giver du gas. Og så giver jeg gas. Ja. Jeg siger 1, 2, 3, og så kaster jeg. 1, 2, 3. Det er ret. Jeg giver dig mere fart på den. Ja, vi kører. Ja. Er det fuld start? Ja. Det er fuld start nu. Søren, skal have lidt højderum. Ja. Skal jeg gøre det? Ja. Så du den hoppe der? Ja. Så prøver du at gøre det samme lidt højere op med så med stabilisering på, at se om den gør det bedre.